Vi er i gang med anden del af skuespilleren Astrid Spartansens liv. I sidste uge hørte vi om hendes opvækst i Skive, om faren og hans forhold til digteren Jeppe Aakjær, og hvordan hun til sidst ved farens hjælp fik plads i huset hos Peter Frøken, som var journalist og forfatter, da efter mange års ophold i Grønland havde han bosat sig på øen Indehøje, som lå i Nakskovs fjord. Det blev til 3 måneder i sommeren 1934 for den dengang 15-årige Asta. Derefter gik turen til København, hvor hun kom i hus i Hellerup, og i forbindelse med en fest i Hjemstavnsforeningen blev Asta opfordret til at optræde med digte fremsat på jysk. Og det var det, der banede vejen til teater, og alting tegnede sig lyst for den unge Asta. Men der skulle hurtigt vise sig problemer, som hun ikke havde regnet med. Men så kom jeg jo, fik jeg plads i huset i København, og der var jo dannet hjemstavnsforeninger, fordi vi var blevet, ja. Vi var blevet besat i april 40, og så var der jo kommet hjemstavnsforeninger en masse i København, for der er jo, vi er jo mange jyder herovre, og der skulle også laves en skiveringen, hed det. Og der var en journalist, der nu var på Ekstrabladet. Og han var formand i den der hjemstavnsforening. Og så var det, så kommer vi til det med, hvordan jeg kom til at optræde. Så skulle der være en stiftelsesfest, og og så skulle jeg ind og sige Aakjærs digte, selvfølgelig. Og Bertel Dalgaard, der var fra Salling jo, han var jo rigsdagsmand, og, som det hed dengang, og blev også senere minister. Men han skulle tale, og så havde politikken, de ville fejre Aakjærs 75-årsdag som et mindefest for ham derinde. Og der havde de talt om, jamen det er jo frygteligt, at de ikke havde nogen til at sige de jyske digte, for det måtte de jo have. Og ellers var det fra Det Kongelige Teater, dem der skulle optræde. Og så ringer de ned til Stubkær på Ekstrabladet, og så kom de herop og snakkede med os om det. Og så kom han og sagde, du må kende nogen, der kan jysk, du deroppe fra Sand. Og ja, det var Esper Andersens datter, Asta, hun var pige i huset ude i Hellerup her, så hun havde siddet på Aakjærs knæ og sagt, fra hun var 5 år. Ja. Så det hende skulle de, og så ringede de til mig ud i min plads derude, og så sagde, det var en meget fin forretnings, jeg ved ikke, hvor fint han var, men kære og ufede han i hvert fald, ringede og sagde, om ikke jeg kunne komme ind og optræde i Otfællepalæets store sal til Aakjærs 75-årsdag, fordi Stubkær havde sagt, at jeg skulle kun sige 3-4 jyske digte, og dem de altså gerne have mig til. Jo, så jeg var fuldstændig benovet ind i Otfællepalæets store sal, og sammen med nogen fra det. Og så sagde han, og Mogens Witt, der var jeg ved at tabe røret. Jeg var vild med Mogens Witt, for han havde debuteret året før som Grundtvig i Egelykke af Kaj Munk, og var blevet skrevet op til det store. Og når jeg havde fri om onsdagen, så havde jeg stillet mig i kolonaden hed det dengang, til Det Kongelige Teater, der havde jeg stillet mig i kolonaden for at se, når han og Ebbe Rode, de gik fra prøve. Ja. For det skulle jeg. Og der stillede jeg op, og så gik jeg bag efter dem hele vejen, for Ebbe Rode boede på Frederiksberg Allé. Og så gik jeg, så skyndte jeg mig at gå foran, og så lå jeg, som om jeg så på vinduer,
Og så gik de jo forbi mig. Åh, der gik den ene dejligere end den anden. Jeg var helt betaget af den begge to. Og så at jeg skulle ind og optræde sammen med ham, det var jo lykken. Jeg var ligeglad med alt andet, men det var jeg glad for. Og så kom jeg ind, og mor kom og blev inviteret over, og fru Aakjær og Solvej Aakjær, de sad på første række, og der var udsolgt med det samme. 1600 mennesker var der i Otvillepaladet dengang. Og jeg skulle så, jeg havde heldigvis, mens jeg havde været i huset i England i et år, så havde jeg fået et sort taftkjole derovre, og den skulle jeg jo have på, for jeg skulle have en lang kjole på. Og jeg mødte jo op derinde i Otvillepaladet, og så sagde, det var en meget fin herre, direktøren derindenfor. Han havde jaket på, og jeg havde aldrig set en mand i jaket. Jeg tænkte, om det var karneval, jeg skulle til, for jeg havde jo aldrig set en så flot før. Nå, og han var meget overlegen, jeg var jo en sølv amatør. Og så, han var, ja, de skal jo læse, og hvor er deres bøger? Bøger, sagde jeg. Ja, de ligger op i skivet, for det her, det har jeg kun udenad, siden jeg var barn. Vil de stå foran 1600 mennesker uden et manuskript? De kan jo nej. De kan jo gå i stykker. Jeg går ikke i stykker, sagde han. Da, kom her, sagde han. Og ind på hans kontor, og han fandt blok frem. Værsgo, og gav mig fyldepen i hånden. Værsgo, skriv de der fire digte ned på papir, og de går ikke ind foran en mikrofon, uden det, jeg har dem i hånden. Og det var en yndig måde at blive modtaget på. Han var så sur over, at han skulle have sådan en dum amatør til at komme der og ødelægge hans fine eftermiddag, ikke? Eller aften var det jo. Nå, men jeg tænkte kun på, at jeg skulle se Mogens Hvidt, det var det eneste, jeg tænkte på. Men jeg sad der så da de kom i kjoler og hvidt, og de gik jo memoreret og gjorde ved, og Mogens han gik også, og jeg sad jo bare på stolen og kiggede på dem. Og så kom han hen til mig. Sig mig, er de ikke nervøs? Nej, jeg glæder mig til, at det bliver min tur. Ja, de bliver nok klogere, sagde han. Og så, dem skal jeg i hvert fald høre. Jeg tænkte også ved mig selv, ja, der skal jeg også høre. Nå, men han var inde lige før mig og gjorde sig selvfølgelig fint, bevares vel. Og så kom jeg ind bagefter, og jeg gjorde jo bare sådan, det krøllede det sammen i hånden. Og så sagde jeg de fire digte. Og ja, jeg ved godt, det lyder som noget prat, men jeg siger det bare som det er. De var ved at vælte huset, for det var den eneste gang, de hørte jysk. Ja. Og åh, det var deres hjemlands vemodige toner, ikke? Så jeg fik jo det største bifald af alle. Og Mogens, han havde stået ude på kulissen, og han tog fat i mig. Har de aldrig tænkt på at gå til teater? Sagde han det så. Jo, sagde jeg, aldrig tænkt på andet, men jeg tør ikke sige til min mor. Åh, det skal man ikke spørge om, sagde han så. Min far, han er nede, han er skuespiller til Kongelige Teater, Carlo Witt. Han er nede for at høre mig her i salen. Jeg er sikker på, og jeg ved godt, det er den fineste, man kan komme til at læse. Læs hos i Danmark, sagde jeg så. Jeg havde undersøgt alting. Og så sagde jeg, ring til ham. Jeg bor hjemme nu. Ring til ham i morgen omkring kl. 10, så siger jeg, at de ringer, og så skal han tage dem til prøve. Men det kan godt være, at han siger nej, for han læser kun med nogen, han kan se, der har talent. Men de skal i hvert fald ned og prøve for ham. Jeg tror, de skal til teateret. Og så havde Mogens Hvidt sagt det til mig, jeg havde gået og drømt om, og ikke turde at sige til nogen, men til ham turde jeg, fordi jeg lige havde gjort så meget lykke. Ja. Og så ringede jeg næste morgen, så ringede telefonen, og så tager jeg den, så siger, ja, det er hos ingeniør Kyster. Ja, det er Ib Schönberg. Åh, tænkte jeg, en, der holder grin med mig. Ja, det skal nok passe. Jamen, lille frøken, det er Ib Schönberg. Jeg har hørt, at min gode ven, Mogens Dam,
forfatteren Mogens Dam, han har hørt dem i radioen, jeg var selv optaget, han har hørt dem i radioen, og han har sagt, at jeg skal få fat i dem, for vi skal nemlig starte en kabaret den 1. november, og der sagde han, der skal hun med og sige de jyske digte, ring til hende i morgen. Og det er det, jeg gør, sagde han. Kan de møde mig på Café Buris ved Nørreport station i morgen? Ja, sagde jeg. Jeg var fuldstændig... Ibs Schönberg, det var jo sådan en uha, Ibs Schönberg. Ja. Panserbasse var over ham. Det var jo noget så stort, at han ringede til mig, at jeg skulle møde ham, ikke? Så det gjorde jeg. Nej, så var det, jeg sagde, nå ja, forresten, det er nu ikke sikkert, jeg kan, sagde jeg, for jeg venter på at tale med Carlo Witt, og hvis han vil læse med mig, så er det jo ikke sikkert, at han vil have det her på kabaret. Tænk, at jeg kunne finde på at sige det. Det tror jeg som en gerne, han gør, lille frøken. Så det er, han skal simpelthen nok sige ja. Så kom de bare ind og mød mig. Og så kom jeg ind og mødte Ibs Schönberg, og alle folk, de gloede jo, han kom med den her lille pige ind på Café Buris. Og der sagde han, vi vil gerne have bare, at de siger, de digter, de skal nok komme til tidligt, for de skal jo tidligt op. Ja, jeg skal op og fyre med tør klokken 7, sagde jeg. For det gjorde man jo dengang, fyrede man jo tør over krigen. Og sagde han, ja, så har vi tænkt, at de skal have 75 kroner om ugen. Femmer, det er alt for mig, sagde uha, jeg får 35 om måneden for at være ene pige i Hellerup. Nej, det, vi holder ved de 75. Så skulle jeg begynde derinde. Det var en anden verden. Jeg var helt rundt på gulvet. Ja. Fuldstændig. Men så kom jeg ned ugen efter og sagde, eller så ringede Carlo Vittio der lidt efter, og så sagde han, ja, digte, det kan de sige, men om de kan spille komedie, det er altså noget helt andet. Men Mogens sagde, at jeg skulle høre dem, og det gør jeg, så de kom i dag om 8 dage og tage en alvorlig og en morsom rolle, så jeg kan se, hvorvidt de spænder. Og det var jo fantastisk, at man skulle ned og aflægge prøve for Carlo Witt. Og jeg havde spillet Johanne i Eventyr på Fodrejsen ned på Krabbesholm om sommeren til friluftskomedie. Så den vidste jeg, og hun er jo fra Jylland, Johanne der. Og så havde jeg selv set i Skive, han sidder ved smeltedilen af Kaj Munk, og der var jeg helt vild med at spille sekretæren deri. Og det er en dybt tragisk, en jødisk sekretær, der har lagt sit hår affarvet og bliver sekretær hos professor Mensch. Og så jeg indstuderede de to roller og kom ned og viste ham dem begge to. Og han sad jo over for mig og gav mig stikord. Og så da han var færdig, så gjorde han sådan, at jeg skulle sætte mig ned. Og så varede det længe, og jeg sagde jo der, jeg tænker, han kan slet ikke nænde at sige det til mig, at det bliver ikke til noget. Det var jeg så sikker på. Så sagde han, ja, det må jeg sige. De har øjne, sjæl og temperament. De har det hele. Jeg kan godt sige det med det samme, at jeg læser med dem, og de behøver ikke at få forfærdeligt mange timer, for vi skal ikke have deres naturtalent ødelagt. Så løb tårne mig ned af kinderne. Ja, det er klart. Det var altså alt for meget for mig op at høre dengang af ham. Sådan blev det. Så kom jeg til at læse hos Carlo Witt. Og jeg blev ved og fik stor succes i kabareten også. Ja. Og blev fotograferet til alverdens blade og billedblad, midtersiderne i billedblad, de kom og fotograferede mig, når jeg støvsugede, og jeg ved ikke hvad, og når jeg rørte i gryde, og så var fru Aakjær kommet over og se mig på kabaret, og når hun sad og hørte mig, jeg kom i fin kjole, havde de fået syet til mig, og så var hun inde og høre mig også. Så det var to midtersider, det fyldte med. Ja.
Ja, sådan var det. Så gik det på den måde. Og så skulle jeg til optagelsesprøve på Det Kongelige Teater. Og der var det nedturene begyndte. Og fru Carlo Witt, han havde jo bestemt, hvad jeg skulle op i, selvfølgelig. Ja. Og så han sagde, de skal begynde med at sige et digt for, om den lille hare. For det er der ikke nogen, der kan gøre med en til dem. Og der er aldrig nogen, der siger digte, når de skal til optagelsesprøve. Så det skal de bare. Og hvis Rupert Neindam, som står for det, er rektor, hvis han siger noget andet, så skal de sige, jamen, jeg ved, at Carlo Witt har skrevet, at jeg skal begynde med at sige et digt. Og jeg kom derind, og jeg var den ene smarte pige efter den anden, der skulle ind, og jeg sad i en lille ternet kjole og så fuldkommen almindelig ud, og de var jo make it up og hår og sat op, og jeg, nå, det var lige, jeg var ligeglad, for jeg troede jo, hvad Carlo Witt sagde, og jeg havde jo ikke haft anden succes, vel? Og så blev det så min tur, og så kom jeg ind og til prøverum, de sidder ved et langt grønt bord. Robert Neindam, hans kone Siri Neindam, Holger Gabrielsen og Torkild Rose og teaterchefen. Det var også en håndfuld, ikke? Ja. Og jeg kom et dag, sagde jeg, ikke én sagde et ord til mig. Og en sad og læste avis og blev ved med det hele tiden. Og jeg blev fuldkommen lappeslået med det samme. Så sagde han, Robert Neindam, ja, Johan i ungdomsleg, det var noget andet. Det var Siri Neindams debutrolle, og den var der aldrig nogen, der havde våget at vise siden over nær de 70 nu. Der var ikke nogen, der havde våget at komme og vise den nogensinde. Det sagde Carlo Witt, nu viser vi hendes debutrolle, og så Dorine Tartuffe af Molière, for hun har aldrig kunnet spille en fransk kammerpige. Nå. Og hun var lærerinde, og hendes mand var forstander på skolen. Så, men det var han ligeglad med. Nå, så siger Robert Neindam, ja, Johan i ungdomsleg. Ja, sagde jeg, det ved jeg godt, men Carlo Witt har skrevet, at jeg skal begynde med at sige et digt. Ja. Sig mig, lille frøken, er det på jysk? Ja, sagde jeg. Tak. Så vil vi gerne se rollerne, så kan vi se, om vi kan komme tilbage til det spil. Aldrig har jeg befundet mig så dårligt i mit liv. Sådan er der aldrig nogen, der havde behandlet mig. Jeg har aldrig hørt den tone hos nogen. Så skulle jeg spille løsspil, det skal jeg lige love for. Det, ja, oven på sådan en tur. Ja, det var ikke lige, hvad jeg var i stødet til. Det må jeg sige. Men jeg spillede den, og så og bagefter sagde han, Dorine Tartuffe. Og så sagde han, så gjorde jeg det. Og så da det var færdigt, så sagde jeg, ja, så ved jeg ikke med hensyn til det digt. Tak, jeg tror, vi har set tilstrækkeligt, sagde Ruben Anna. Så sagde hun, der sagde, hendes rolle, jeg havde spillet. Lad hende da sige det, hvis hun så gerne vil, sagde fru Neindam. Så var det godt, jeg skulle sige en bit lover, for det græd jeg også. Ja. Så det passede glimmer. Så får jeg ned på Kongens Nytorv til en telefonboks, og ringe til Carlo Witt, han boede lige bag et kongelige teater, og så sagde jeg, er dumpet. Så sagde jeg, det ved de jo ikke noget om, det hører ikke før om måneden. Jeg var dumpet, inden jeg sagde noget. Kom herned, sagde han så. Og så kom jeg og fortalte det hele, sådan som jeg fortalte det her. Han var rasende. Ja, jeg skal op og tale med dem. Nej, de er sikkert færdige, sagde jeg så, for jeg var en af de sidste, der kom op. Nå, men bliv her, jeg kommer tilbage om lidt. Og så kom han også tilbage om lidt, så sagde jeg, ja, de havde ret, der var kun Torkild Rose tilbage. Han var ved at tage sit overtøj på. Og så spurgte jeg ham, hvad meningen var med at behandle min til dato bedste elev på den måde. Så sagde han, jeg hørte som ikke særlig efter, for dengang der blev sagt, Asta Esper Andersen, så sagde Robert Neindam, er det nu denne jyske husassistent, man skal til at se på? Hun skal i hvert fald aldrig herind. Og så drejede jeg, at det var en, de vidste noget om, så gav jeg ikke særlig høre efter. Så det var min, der har jeg
haft min nedtur, som har forfulgt mig hele livet. Jeg hader prøver. Jeg er bange for prøver. Og det sidder så dybt i mig fra at komme fra i himlen, som jeg havde været, og så ned i det sorteste sorte, ikke? Det var en slem opvågning. Vi tager afsked med Asta for denne gang, men historien er bestemt ikke slut. Næste gang skal vi høre om, hvordan Carlo Witt fik en afgørende rolle for Astas fremtid på teateret.